Vi vil fortælle lidt om transformation af bakterier med PGLO. Og som man ser på figuren til venstre, så er det det oprindelige plasmid, hvor til højre indsætter vi green fluorescent protein, som gør, at vores bakteriekoloni vil lyse grønt, når det bliver belyst med UV. Vi har 2 æbrør. Et med plus PGLO og et med minus PGLO. Minus PGLO vil fungere som kontrolforsøg, og plus PGLO vil være der, hvor vi tilfører plasmidet senere hen. I begge æbrør tilføjer vi eller overfører vi transformation solution. I de afkølede æbrør tilføres nu bakteriekolonier med en steril podenål. Der tilføres 2-4 bakteriekolonier i hver, både i plus PGLO og minus PGLO, hvorefter man så lige rører væsken fri for klumper. Nu tilsættes plasmid opløsningen så til æbrøret med mærket plus PGLO, hvorefter røret sættes på is i 10 minutter. Cellerne udsættes nu for et varmechok, der bevirker, at membranerne åbnes. Det gør de via et varmebad på 42 grader i nøjagtigt 50 sekunder. Herefter blev rørene sat igen i isbadet i præcis 2 minutter. Bakterierne tilføres nu til agarpladerne, hvor bakterierne fra plus PGLO fra æbrørene puttes i pladerne med, hvor der står plus PGLO, og bakterierne fra minus PGLO kommes i agarpladerne mærket minus PGLO. For at bakterierne vokser bedst, tilsættes de i en ovn med 37 grader, og her skal de stå til næste dag. Der er nu gået et døgn, og vi tager pladerne ud af varmeskabet, eller ovnen. Herefter lyses med UV-lys, hvor vi kan se, at bakterierne med PGLO og arabinose lyser grønt, og det vil sige, at de producerer proteinet green fluorescent, og forsøget er derfor lykkedes.